egentlig meget nemt at være mig. Når jeg starter på et værk, så er det første, jeg ligesom har inde, det er hvilke farver. Og det kan være meget forskelligt, afhængig af lyset, det kan være afhængig af humøret, det kan være afhængig af mange ting. Og dem leger jeg faktisk med. Og der bliver jeg ved så længe, at jeg siger, her har vi altså en anden form for farveharmoni. Og når jeg så kigger på det, så kan jeg pludselig se, at der bor nogle væsener der. Og så skal jeg egentlig bare fremkalde de væsener. Og så på et tidspunkt, mens jeg arbejder, der dukker der tit en titel op. Så den der titel, den skriver jeg bare bagpå med det samme. Og så glemmer jeg den igen. Når jeg så er færdig med maleriet, så er det tit, når jeg kigger på titlen, hold op, det hænger meget fint sammen. Det er virkelig meget nemt at være mig. Jeg skal ikke bruge så meget, jeg skal ikke sådan gå rundt og forsøge at blive inspireret. Det kommer indfra.